Halløjsa, og velkommen til endnu en omgang Modded Ark. Og ja, det er mig, Svig, der står her med et fantastisk flot fuldskæg. Kan I se det? Og skal vi lige prøve at tage hjelmen af? Prøv lige at se et garn, mand. Er du så færdig for et sejt garn, jeg har, hva'? Det er, der er kommet en helt ny opdatering til Ark, og en af tingene, det er, at man nu har fået frisyre. Yes, og som standard, så har man den her frisyre. Jeg prøvede at klippe Magnus, fordi han kom også ud med den frisyre, men det fungerer ikke rigtigt. Jeg ved ikke, om de har fået rettet det, for der er kommet endnu en opdatering til Ark. Faktisk er der kommet rigtig mange siden mandag, hvor... hvad har vi i dag? Vi har onsdag i dag. Jeg optager det her onsdag. Det kom ud til jer på fredag. Men der kom en helt stor opdatering af mandag, hvor det blandt andet var, at man fik frisyrer eller hår, og så kan man klippe sig og få alle mulige sjove frisyrer. Jeg tror ikke, vi kigger på det i dag, fordi jeg har vildt mange andre planer. Det bliver mega, mega fedt. Men noget helt andet, det er, hvis I ikke har set hos nogle af de andre, så vi startede ud, og jeg fik tæmmet mig et par fugle, og vi havde en fin lille base alle sammen, og det var vældig godt. Men problemet var lidt, at det her extension core mod, som der var på, det fungerede altså bare ikke, som det skulle. Så derfor var det faktisk rimelig nemt. Så serveren er simpelthen blevet reset, genstartet, alt blev slettet, det hele, alle dyr er væk, alle dinoer, alle var i level 1 igen, og vi startede forfra. Og jeg er nu level 70, og det er fordi, jeg synes, det er så sjovt at være herinde. Men jeg har simpelthen farmet mig til level 70. Jeg har ikke lavet andet end at farme her, hvor jeg er lige nu. Fordi hvis vi lige kigger os omkring her, så kan I se, dernede der er der ligesom en åbning. Og ovenover os, der er de der klipper, som der var i den første video. Lige til højre, den der vej der, det var der, hvor vi startede. I sidste video. Men da vi startede den her gang, så var der simpelthen så mange farlige dinoer og alt muligt andet, tribe NPC'er og sådan noget, så vi blev nakket hele tiden. Så vi hoppede herned, fordi der er der ingen dyr overhovedet, og så har vi været i sikkerhed her. Og det er super fedt. Og her har jeg bare gået og farmet helt sindssygt, og så har jeg bygget noget. Jeg har bygget noget, som vi skal bruge, nemlig Svigs mega awesome båd. Jeg har lavet mig en mega fed tømmerflåde. Den her, den er virkelig, virkelig fed. Med tag på, og banner, og værksted, og det hele. Og herinde, der har vi Magluf. Magluf, du skal til at vågne op, Magluf. Du skal være med i videoen. Der har vi et par senge. Og planen er lige nu, at Magluf, han har en speedy, en low-level Pteranodon. Men han har en fugl, men jeg har altså ikke nogen fugl. Og jeg har ikke vil tæmme noget, for jeg synes, det skulle vi gøre på kamera. Så planen i dag er, at vi skal afsted. Ud af grotten her, sådan lidt nordpå, og så sejler vi til venstre af den der flod. Og så skal vi have fundet os en Pteranodon, vi kan tæmme. Yep, det burde ikke være noget problem. Det burde ikke være noget problem at tæmme sådan en. Og så helt op på den her ø, op i venstre hjørne, i stedet i det der firkant, der hedder omkring 55 i latitude og 15 i longitude. Der er ligesom sådan en trekant, hvilket vi kan se den på mappet. Deroppe, der bor der to af de andre fra triben, og min plan er, at vi skal se, om vi kan nå frem til dem, og så skal vi overnatte der. Sådan der. Nu kom Magluf på, og jeg tror lige, at jeg vil sørge for, at han kan snakke med mig. Så er jeg tilbage om et øjeblik. Så er jeg tilbage igen, og jeg har en ulv siddende ved siden af mig, eller hvem er det, jeg sidder ved siden af mig? Mig. Ej, Magnus. Nemlig Magnus. Magnus, han er med i videoen i dag. Yes, og det er mega fedt, og det jeg glæder mig helt vildt meget til. Men skal vi ikke komme i gang? Hvad er det egentlig, vi sidder på her, Magnus? Det er min lille båd. Jeg har bygget et hemmeligt kammer, har jeg her. Oh, det var ikke meningen. Hvor er det hemmelige kammer? Der er et hemmeligt kammer. Vi har nogle mods, som kan lave sådan alle mulige fantastiske ting. Prøv at tage den der, hvor der er sådan en streg under herinde i kisten. Altså den der med procent. Og tag den der. Og så tag den på hovedet. Du kan bare dobbeltklik. Nu er du en løve. Løve, det passer godt til mig. Ha, rar, ulven og løven. Nu skal vi på tur. men vi skal ud med vores tømmerflåde. Det er stadigvæk lidt mørkt udenfor. Jeg ved ikke, om det er godt eller skidt. Men der er noget med... Altså, jeg vil bare sige, at jeg tænker ikke, det er så godt. Fordi at der er en drage oppe over det her. Og hvis den angriber... Ja, det vil ikke være så godt, så jeg tænker lidt, hvad med, at du sejler først ud, og så kommer jeg med mega awesome båd her bagefter. Yes. Så dig, der bliver til drage med.
Ja. Mm. Men vi skal huske at holde godt øje også med de her tribes people, de her NPC'er, fordi de skulle være ret vilde. Jamen, jeg tænker også, at vi sejler sådan lidt uden for det hele. Ja, men vi skal ud den her vej i hvert fald. Jeg kan lige sejle afsted her, og så ser vi lige, om vi kan komme ud i live. Og over på den anden side, der lyser det også fint op. Det er Wagner, der har bygget base der. Jeg tror, han er den sidste, der er tilbage herinde, uden at jeg ved det helt præcist. De fleste, de er ved at være væk. Bortset lige fra Comkeen og Versinger. Comkeen kom lige på nu her, så jeg. Han har vist ikke rigtig... Det er vist første gang, han er på, efter at vi har genstartet serveren. Og Versinger har slet ikke været på. Magnus, sejler du ud forbi mig? Der kommer speedbåden lige herovre. Mm. Så skal vi afsted. Ja, du sejler lige lidt i forvejen og scouter, om der er noget farligt. Så vender jeg rundt. Det er der ikke. Og det er selvfølgelig ikke fordi, at... Det er selvfølgelig ikke fordi, at jeg sådan er bange for selv at skulle dø. Det er bare ærgerligt. Men det er mere, jeg bliver lidt ked af, hvis vi mister den her store tømmerflåde her. Fordi blandt andet i de her to ovne, som står og smelter, er der altså over 10.000 stykker jern. Det er helt sindssygt. Det er derfor, jeg har fået alle de mange levels. Så, lad os komme ud af hulen her. Hvad siger vi til det, Magnus? Der er en Archie, og det er ikke tribe. Okay, der er en Archie, men deroppe der er også en bygning, og det var nogen, det var Walscott og Mildersen, og jeg tror Emma Baben og Sirk måske, jeg ved det ikke, de startede med at bygge deroppe, men det er virkelig farligt. Nu skal vi holde øje, fordi jeg skal altså have mig en Pteranodon, og der er lige en der. Hvad level er den, mon? Det skal vi lige finde ud af. Vi skal lige finde ud af. Om jeg kan... Jamen, jeg har kikkert. Vi stopper bare her. Jeg tror også, det er øret, der er ved at blive lyst. Jeg har kikkert. Jeg er klar. Hvad siger vi? Skal du være min nye ven? Min nye bedste ven? 180. Det er sådan lidt skrald. Lidt for højt? Det er alt for lavt. Nå, jeg glemt. Vi har... Alt for lavt. Jeg tror øvrigt, jeg lige skal finde noget, for jeg har lavet noget til, når vi skal tæmme. Så har jeg lavet sådan en super trank rifle, yes. Og så har vi 4 skud. Vi har ikke mere end 4 skud lige nu. Der var også alle mulige andre ressourcer dernede i øvrigt. Skal lige se en gang. Jeg lader den lige, så den er klar. Og det her, det er jo et skud. Det så I jo, for det var den samme, jeg brugte i sidste video, hvor det var, jeg tæmmede de her 3 Pteranodons. Men vi skal nok... Har du ingen kikkert, Magnus? Nej, jeg døde med den. Skulle vi have lavet en til dig, jo. Okay, jeg skal ikke have kikkert fremme. Vi sejler lidt videre, og så må vi se, om vi kan finde... Ja, jeg skulle lige drifte rundt, åbenbart. Det ved jeg så ikke, hvorfor. Vi sejler lidt videre, og så ser vi, om vi kan finde en terrain. Det dur heller ikke, når den er ud over vandet. Så må vi se, om vi kan finde en, der ikke er ud over vandet, og som vi eventuelt lige kan tæmme. Det kunne også være, at vi skulle være sejlet ud på den anden strand. Der var rimelig mange der, hvor vi startede. Men Der var så også mega farligt med de der Ochs-raptors og store riks og alt muligt. Der var rimelig meget, ja. Der var rimelig meget farligt. Men vi er jo på vej afsted på de her tømmerflåder, for jeg tænkte, det kunne være hyggeligt at sejle op til der, hvor det er, at vi skal have base. Jeg har lånt en fugl og været deroppe og sætte på skilte, så man kan se, at det er vores område. Men ikke gået i gang med at bygge det op endnu. Og nu bliver det morgen. Det er morgenmusikken, vi hører. Jeg kan ikke høre noget musik. Nej, men det er jo nok, hvis du ikke har slået musikken til, så kan du ikke høre noget, Magnus. Ja. Det har jeg nok ikke. Jeg synes ikke, det er fordi, der er nå, så mange... Nå ja, der er jo morgenmusik. Der er det ikke... der dudut. Der er ikke så mange dinoer, synes jeg. Nej, der er sådan lidt øget her. Ja, men jeg tror, Walscott og Mildersen, de har tæmmet alt, hvad der overhovedet er i nærheden. Yeah. De to, de er sindssygt. Jeg glæder mig lidt til at se, hvordan de bor, for jeg har overhovedet ikke været deroppe. Prøv at se, hvor pænt det er. Der er sådan en gigantisk ting. Ja. Det ser virkelig nice ud, det her. Det er virkelig et fedt map. Der er et par små fejl på det, men ikke noget vildt og voldsomt. Men stadig ser vi ingen spor af noget i virkeligheden. Af nogen dinoer overhovedet. Mm. Nej, det er sådan på en måde lidt ærgerligt, men på en måde også fedt, fordi at hvis det der tribe-ting... Ja, hvis tribe-folkene er der, ja. ...vores med og ser, at det er vildt, de godt kunne, vi sejler meget, meget tæt på.
Ja, vi er lidt tæt på. Åh, der er en riks inde, men vi er ikke ude efter en riks. Nej. Det... Ja, tror jeg sejler over i den her side. Jeg sejler bare midt ude i det hele. Det er godt. Jeg tror nemlig, for jeg tror nok, at de bor sådan lidt op, så jeg tror, at vi får brug der for... Der er stikosovs. Ja, stikosovs. Ja. Og ja, bærsamler og rib. Rib bærsamler og rib F7 og 16 og 19, eller hvad de hed. Men der er ikke rigtig noget andet. Der er nardi. UK hurtigt. Ja, men jeg synes, vi skal starte med en Pteranodon. Vi tager den rigtige rækkefølge. Ja, men det var mere, hvis vi lige skulle passe lidt på. Nå, nej, ja, der er ikke det er som sådan, oh my er god, bange. Pas på, der er en skildpadde. Og der er også en thorny dragon derinde. Det er lidt sjovt, fordi at, en af grundene til, at vi skyndte os at ryge ned i den der hule der, det var altså også fordi, at udover de der almindelige dinoer, så er der så også nogle ekstra high level og seje af dem, og så er der alle de her Scorch Earth dyr. Jeg skal lige se den her æbe, den er gigantisk. Okay, hvis den virkelig en high level, 180 Arcantavis, det gider vi heller ikke. Nu gik lyset ud, nu gik min fakkel ud. Jeg har kun én fakkel på raften, for jeg nåede grænsen til, hvor meget jeg kan bygge. 240 gigantisk æbe. Nå. Ja, men det er stadigvæk en fugl. Vi er på jagt efter en fugl. Så... Og de her NPC'er, der er herinde... Der er en riks i vandet. Ja, det kan jeg godt se. Vi har et problem, og jeg har en flue efter mig. Ja, bare flyv. Ja, bare flyv, skulle jeg til at sige. Sejl nu bare. Ja, den angriber der ikke, når den er ude i vandet. Den men kan ikke så godt slås. Nej. Jeg vil lige sige, at Magnus og jeg, vi sidder jo lige ved siden af hinanden. Og hvis der bliver lidt ekko på videoen, så er der altså ikke så meget at gøre ved det. Det er prisen. Og jeg synes bare, det er sjovt at optage noget sammen med Magnus også. Så det vil jeg gøre en gang imellem. Han vil ikke være med i alle videoerne herindefra, men en gang imellem vil han være med, fordi ja, vi spiller jo faktisk også sammen. Og det er meningen, at vi skal have base sammen. Og det synes jeg er mega fedt, at vi skal have en base sammen. Det er rigtig, rigtig lang tid siden, at vi har spillet Ark og haft en base sammen. De gode gamle dage havde vi. Ja, men nu vil han egentlig heller altid være sammen med nogle andre. Jeg ved ikke hvorfor. Kan være, jeg skal gå mere i bad, måske. Det værste er så, når jeg så spiller sammen med dem, så plejer de altid bare at stoppe min spil. Ja. Kedeligt. Ja. Så, hvad er det, der er i vandet der? Nå, det er en parasaur eller andet. Parasaur. Og der er også, vi stopper. Hold. Pause. Hvor er han? Okay, der. Den er nede. 80, aha. Mantis i vandet. Der er en mantis i vandet. Okay. Jeg er rød. Okay, mantis, dem gider vi ikke at hygge os med. Ja. Den er på vej over mod din båd. Ja, ja. Jeg sejl bare, videre. Vi skynder os. Ja. Vi ses. Hej. Mantis er dumme. Nå, men vi sejler lidt videre, og så vender vi tilbage, hvis vi finder et eller andet sejl, vi kan tæmme. Så vi ses om et øjeblik. Ja, vi er kommet lidt videre. Der var også en Pteranodon der, Magnus. Der er flere Pteranodons. Ja, vi er ikke rigtig... den er ret blodig, den der Pteranodon. Det er fordi, du blev et af den riks, der går derinde. Nå. Den kan jeg så ikke lige se. Den går lidt over ved træerne. Nu står den ved et træ. Ikke lige ved siden af, lidt fremad. Okay. Så. Det er sådan set derfor. Ja, der er en kæmpe dodo. Og en bronto. Jeg tror der hvor vi skal hen, det er lige frem foran os. Det er deroppe af de andre, de her base. Jeg skal lige se en gang. Jeg skal lige se, hvad level den der Pteranodon er. Og jeg skal lige se den her gigantiske 180. Nu er jeg lidt ligeglad, fordi at vi tager den der. Jeg har fundet en stor dodo. Prime Dodo level 60. Ja, level 60. Cool. Men Magnus, vi rykker ind til bredden her. Ja. Er du med? Jeg skulle bare lige hurtigt se den der Dodo. Ja. Så, jeg kommer. Nej. Skyd. Sådan der. Bingo bango. Den der riks er sådan en OK tæt på, tror
Og jeg sidder herude i vandet. Ja. Jeg skal have noget at fodre den med derinde. Ja, jamen, jeg har... Din fugl står lidt i vejen. Vi har heldigvis... Brian, jeg giver den mit. Nej. Ja. Jeg har masser af mad. Jeg skulle bare have det med for båden. Okay, ja, jeg går på min båd igen. Sådan der. Det er det, der er de fede ved de her, det er, at... Sådan der. Får den lige... Duk. Sådan der. Og så har vi tæmmet en Tyrannon. Yes. Kom så. Afsted med dig. Kom, vi skal over på båden. Kom så. Vi skal lige have lavet en sadel, Magnus. Ja, ja. Giver så lige min nogle levels. Jeg skal lige se, hvad skal jeg bruge? Det kan godt være, at vi får et lille problem, faktisk. Nej, hvorfor? Det er en arkitektsadel. Hvad er problemet? At vi ikke har noget læder. Eller læder nok, tror jeg måske. Jeg tror, jeg har lært at lave den. Skal vi se her. Jeg finder den lige. Nej, det har jeg ikke. Jeg har ikke lært at lave den. Fedt. Jeg kan så lave den til dig. Det behøver du ikke. Sådan der. Og hvad skal vi bruge? Vi skal bruge 230 læder. Og noget fiber og noget kajting. Okay, vi skal lige se, om vi har noget læder. Ja, kan du lige spas? Hvad sker der lige for dig? Skal jeg i hvert fald lige skaffe noget hejder. Okay, prøv lige at slappe af, fugl. Prøv lige at slappe af. Okay. Slap af, fugl. Slap af. Ja. Er du ude at skaffe læder? Ja. Hvorfor kan jeg ikke... Sådan der. Nå. Ja, så slapper vi bare helt af der. Kajtin, det har vi heroppe. Okay. Få den tilbage, Persauer. Der. Okay. Du står rimelig meget i vejen. Der er jeg faktisk lidt træt af. Sådan der. Du står der i stedet for. Sådan der. Og hvad sker der lige for dem af de der vinger der? Sådan der. Vi har noget kajtin her. Og noget fiber har vi helt sikkert også i rå mængder. Det ved jeg, jeg har tonsvis af fiber. Fordi at jeg har været ude at farme, og... Nej, også fordi jeg selv har været ude at farme rimelig meget. Der. Jeg har også selv. Jeg kan ikke huske, hvor meget det var, vi skulle bruge. 125 måske. Skal vi lige se en gang. Ja, det eneste, vi mangler nu, det er læder. Har du noget læder? Jamen, jeg er ude at farme. Ja. Lækker nogle dodoer. Hvad har vi på den derhenne? Kan jeg selvfølgelig bare... Level 60. Trike. Jeg tager lige chancen her. Måske bare se. Nu snyder vi lidt. Og der får den lige sådan en her. Ja, jeg kommer så pike på den, eller hvad? Nej, det behøver du ikke. Jeg har en eller anden... Jeg har fået sådan en mega awesome fed pike. Dramatisk musik. Okay, der fik jeg 100 læder. Hvor meget læder har du med? Har du noget læder? 53. Ja, prøv lige at give mig de 53. Jeg ved ikke, om det er nok. Kan vi nu? Ja, nu kan jeg lave den. Det er fint, vi har fået det, vi skulle bruge. Vi skal helt sikkert have fat i noget mere læder. Lad os lige komme op her. Det kan være, at du skal... hvor bliver min fugl nu af? Din fugl er der. Den gik lige helt amok. Det lækker da helt vildt nu. Super, super fint. Ikke med mig. Okay, jeg lander lige her, og så sejler vi lige lidt videre, ikke? Ja. Så kigger vi lige på, fordi jeg vil godt lige væk her, for inden den her T-Rex synes, der skal ned og hilse på os. Den er også pænt tæt på. Ja. Så vi sejler derudad, og så tror jeg, vi skal finde et sted, vi kan lægge til, for vi skal derop. Vi skal derop på toppen derop. Jeg tror bare, vi skal lægge til et sted hernede, Magnus. Men vi gør det bare ude i vandet, og så skal du bare lægge op af mig, så vi kan komme over på min flåde, fordi så skulle vi gerne være i sikkerhed. Håber jeg. Så håber jeg, at vi er i sikkerhed for tribes folk.
og andre dumme ting, som vil spise os. Så nu, jeg tror egentlig, de sejler rundt i både, men de... Det gør de ikke. Nå, så har det været... Hvor tror de også har gjort det? Jamen, jeg tror ikke, at vi skal så meget tættere på bredden, Magnus. Bare her? Ja, bare stop der. Så kan du bare stå stille, så kan jeg komme ind til en af dine... dine ledutter. Ja, en af mine... Yes, jeg parkerer her. Bingo banco, og så skal jeg lige se en gang her. 269 blev den så. Hvad har den så? Den har... Den skal have noget mere fart. Det er helt stensikkert. Ikke fordi, at det er sindssygt fede stats, men, men jeg kan da bruge den. Og skal vi kalde den for et eller andet? Men det, kan I, det må I gerne være med til at bestemme jer derude. Hvad skal vi kalde vores nye Pteranodon for? Det skriver I selvfølgelig lige i kommentaren. Et eller andet. Ikke mega awesome navn, men et okay navn. Men nu tror jeg, at vi vil... Vi vil tage vores fugle, og så vil vi flyve op til Walscott og Midlersen. Jeg tror kun, at Walscott er hjemme. Og så se, om vi lige må sige hej. Så vi ses lige om et øjeblik. Godt så. Vi er afsted på vores flyver her. Yes, er du med, Magnus? Ja. Yeah. Oh, der er også en Pteranodon dernede. Jeg gider ikke at se nogen Pteranodons i højt level. Jeg er sikker på, at det må være lige fremme der. Det skulle det meget gerne være. Men jeg har overhovedet ikke været her, så jeg ved, ikke, jeg ved heller ikke, hvor meget de har bygget, men jeg har hørt, at de har tæmmet en hel del og været ude i nogle drablige kampe også, faktisk. Men det må Walscott selv fortælle, hvis det er, at jeg gætter rigtigt. Det ser rigtigt ud, det her. Det ligner bestemt noget. Sådan der. Er Walscott der måske sted? Ja, han er lige der. Halløjsa, Walscott. Halløj. Og du er godt i gang med en zoologisk have her, kan jeg se. ja. Derop, mand. Vi har jo lavet lidt. Slap af. Ej, slap af med skabe, I har. jeg kigger lige. Ej, der var ikke noget i. Er de bare tomme alle sammen? Jamen, vi har været så gode den her gang, vi har navngivet den. Der er sådan lidt forskellige hernede. Ja. Som I kan kigge i. Og I er velkommen til at kigge i. I det hele, men jo, det er sådan taget ud fra højre side og fra venstre side, så ind mod midten. Jeg skal lige se skins og skeletter. Åh, det er de der trike-kostymer og Apex Carno-kostyme. Okay, det er måske til en Carno? Ja. Okay, fedt nok. Vi har fået et Raptor-kostyme. Det ser sådan her ud. Det ser mega cool ud, mand. Ja, det er... Må jeg lige se, jeg skal lige se sådan en der. Hold da op, mand. 1844 i millidamage og 45.000 på en Raptor. Men det er en alfa i Raptor. Ja. Jo. Den ser, altså, Walscott, du skal give din dyr lidt mere at spise. Ja. Det der, det er jeg. Det er lige før, jeg må vælte til dyrenes beskyttelse eller noget. Så. Og hvad er det, der står herhenne? Det er en metal... Nå, det er sådan et armor rack. Ah, for sejt, mand. Ja, det var faktisk, det synes jeg var lidt fedt. Ja, det kan jeg godt forstå. Og I har allerede de første det. Artifacts også. Ej, kæft. I har jo snart været alt indhold i spillet igennem. Jamen, vi har jo faktisk ikke været i... Og drager og quests og... Ej. Vi har ikke været i grotter på den måde. Nå, hvordan har I så fået artefakten? Den ene fik jeg ved at, hvad hedder det, jeg var på tur i går, og så kom jeg op og slås med en af de der mænd, hvad hedder de? NPC'erne? Ja, tribes? Men det var sådan, ja, og, det var sådan en gruppefører, eller hvad? Nå, høvding, det var høvding så. Ja, sådan en. Og det var, altså, der vil jeg sige, lad endelig være med at slå på dem, hvis I ser dem. fordi jeg troede seriøst, jeg skulle dø. Okay. Men du fik ham, eller hvad? Ja. Men det var, altså det var, jeg tænkte, om han kommer da gående der helt alene, og det gjorde han så også, og så gik jeg hen, og så slog jeg på ham med vores T-Rex, og så fløjte han lige en gang, og så skal jeg ellers love for, at der kom NPC'er. Okay. Og det var selvfølgelig ikke kun low levels, de fleste af dem, det var level 1200 NPC'er. Au. Og der var bjørne, og der var alfa, dire bears, og jamen, altså, jeg var sikker på, at jeg sad og... Jeg peber næsten til Mildersen, så kom og hjælp mig. men det gik. Jamen, det er jo godt nok. Det er jo godt nok, det gik, og jeg er godt nok også mange dyr her. Og en lækker lille 678 bæver. Hold da op. Hvor meget kan den bære?
Og 1500 kilo, men det er ret meget, den så kan slæve på. Jeg mener, den kan have omkring 20-25.000 træ ad gangen. Det er også fuldstændig sindssygt. Hvad er det, der går rundt? Nå, det er dig, Magnus. Det er, hvad jeg har fundet. Ja, Dodo Rex. Det var sådan en, var det sådan noget lignende, der angreb vores base der på Scorch Earth-serveren? Ja, det larmer helt vildt, Magnus. Jeg får ondt i hovedet. Det var faktisk en anden en. Det er den anden Dodo Rex. Ja, den ligner den. Den ligner den lidt, bortset fra farverne selvfølgelig. Den her er kun halv størrelse af den anden. Nå. Okay, den er ikke så awesome, den her. Nej, men nu kan jeg ikke huske, hvad den var. Jeg tror, den var level 240, men det, der er sjovt ved dem... Nu skal jeg nok lige gå herud og prøve. Jeg ser det ikke. Ja. Hold da op, så kan den lige sprøjte lidt vildt ud. Ja, det var sådan lidt det. Når de løber rundt i Wild, så skyder de med ildkugler. Det har jeg ikke lige fundet ud af, hvordan man gør endnu. Nej. Men jeg har prøvet at se, der spyder den ligesom ild ud, og på højre musknap, jamen der laver den sådan en effekt. Men det må kun noget mere på den ene eller den anden måde. Ja, det burde den kunne. Nå, hvad har vi så stående herhen? Der står nogle af de lidt større banditter der. Giganto. Hvad har den af stats? Det er sådan meget rart lige at se, hvad det er, vi kan forvente, nemlig. Ja. Nu har vi jo slet ikke gået i gang. 61.000 liv. 360 i nærkampsskade. Det lyder ikke af noget, men på en Giganto er det ret meget. Og så har du en Mr. Wild. 835. Den er rimelig... What? 635.000 i liv og 7.500 milliskade. Er du da så færdig? Det er da godt nok noget af en rixibasse. Jeg sover under ham her i nat. Ja, det var derfor, at vi sover bare under åben himmel. Vi frygter ikke så meget igen. Ej, hvor er den sej, mand. Nej. Hvad level var den i, da du tæmmede den? 500. Det var den, badass. Og så kom den ud. Jeg kan ikke huske, hvad den kom ud i. Nej. Men det var 700 et eller andet. Men også... du skulle næsten prøve at gå ned og slå på et eller andet dernede. Ja, jeg prøver lige. Ja. Der står lige en ankeløb her. Må jeg prøve den her? Okay, det går rimelig hurtigt. Ja, det går rigtig hurtigt. Det kunne faktisk være fint nok. Vi tager lige og farmer lidt her, fordi jeg mangler egentlig lidt noget læder. Ja, jamen det skal I bare gøre. Nu kan jeg se, at Magnus han har taget support med, så det er helt fint. Ja, han er afsted på gigaen, ikke? Jo. Tror jeg. Jeg kan ikke se noget som helst her. Det er sådan set det er lidt dumme ved at være herinde, kan jeg se. Ja, det er lidt et minus dernede, faktisk. Ja, ja. Men det havde vi også en plan med, at vi skulle have sat nogle ting dernede, for at de ikke spawnede ind der. Ja. Ja, fordi man kan ikke se rigtig noget. Det er sådan lidt... Nej, det er faktisk ærgerligt. Det er lidt træls. Ja. Men altså, der er to veje herop til. Altså, den der, og så er der en om på den anden side. Ja. Tag lige... Hold da op, der er mange gode ting at sige her. Det var ikke meget leder. Magnus, hvis du får noget height, så gør det ikke noget. Vi mangler lidt height. Ja. Okay. Ikke træd på mig, tak. Ellers så har vi også lidt height, hvis det er, men det... Jeg er stok i giganten. Sådan der, tak. Jo, men vi skal jo helt skaffe det selv, jo. Ja, selvfølgelig. Selvom det selvfølgelig er pænt nok, og hej, det er jo heller ikke. Men vi måtte lige tage et pitstop, fordi jeg lige tager med den her landlige lille Tyrannodon her. Det var min, den her, ikke? Jo. Ja. Det var bare for at have noget at flyve, fordi vores tømmerflåde ligger nede i vandet. Jeg skal lige op og se på de her fugle, du har heroppe. Nå. Ja, selvfølgelig. Sådan der. Jamen, vi har sat det sådan lidt rundt omkring, også for at det helt ikke stod et sted, jo, ikke? Og 56.000 i liv på en Tyrannodon, det er da også rimelig vildt. Ja, og det er jo det, mange af de der alfa, de er jo boostet helt vildt i liv. Ja. Men de andre stats, dem er der jo ikke rigtig så meget andet ved. En alfa Ankylo, den må da også kunne noget. Hold da op, 172.000 i liv. Og den skader... Helt vildt. Ja, det kan jeg se. Det var helt vildt. Jeg synes, stod der ikke også en fugl? Jo, den står her, han. En Alpha Arctavis. Sådan en skal jeg have, tror jeg. Og der er også adlig på den, faktisk. 74.000 i liv, og 550 kun i nærkampsskade. Det var da ikke så galt. Jeg troede, den kunne noget mere.
I ikke rigtig booster ret meget nej. I det her. Nej. Men det er lidt underligt. Nu tror jeg faktisk ikke engang, jeg har levelet op på den endnu, faktisk. Nej. Sådan der. Altså den første vi fandt, den var i, det kan jeg ikke huske, jeg tror den var level 80, den står hernede, og så fandt vi den der i går i level 320, tror jeg det var. Ja. Og det var den fandt vi over, hvor vi var over til den dragen. Okay. I den fandt vi jo i, selvfølgelig i level 580, og så kunne vi jo ikke lade være. Nej, selvfølgelig ikke. Og det var faktisk over i vinterområdet, så vi var slet ikke over og drille over ved et andet sted. Jeg flyver lige op en gang her, fordi så kan jer, der kigger med på videoen, så kan I se den der ø derude, lige frem for mig, helt derude for enden. Det er deroppe på toppen, at vi skal bo. Men det bliver først i den næste episode, at vi når frem til den. For jeg tror, at tiden er ved at løbe. Jeg tror, at episoden her er blevet rigeligt lang. Men vi har fået tæmmet en forholdsvis okay. En okay Tyranitar, ikke noget særligt. Og vi er kommet helskindet ud af hulen. Og vi er nået frem her og har set Walscott og Mildersens base. Og det synes jeg også er lidt vigtigt med den her server og det her modde ark. Jeg håber lidt at komme til at lave en del sammen med nogle af de andre spillere, der er herinde. Vi er faktisk rimelig aktive. Så derfor vil vi også indimellem se, hvordan går det de andre, og hvad får de bygget af ting og sager. Og derfor er vi startet her. Og så tænker jeg lidt, at Magnus og jeg, vi logger ud her indenfra. Hvor er du henne, Magnus? Søde snegle. Nå, du ligger lige der. Men kommer du ikke lige op og siger farvel også? For vi skal til at sige farvel. Hvis du stiller hen ved siden af mig, uden en snegl, måske. Du er simpelthen. Åh ja, hvis I synes, at jeg ser... Nu kan I forstå. Hvis I nu... Vi kigger lige, ikke også? Det er derfor, jeg ser så gråhåret ud, ikke også? Det er fordi, at jeg... at jeg bor sammen med ham her, som jo er mega høj. Men det var vildt fedt at se basen. Tusind tak for det, Wall. Og jamen, det jeg er glad for, at vi må sove her i nat, så vi ikke dør ned på vores flåde. Ja, jamen det er I velkommen til. Og så må vi, når vi stopper i morgen, så må vi sejle videre. Og til jer, der har kigget med, jeg håber, I kunne lide episoden. Husk at trykke på like-knappen, hvis I kunne. Og meget gerne subscribe, hvis du ikke allerede gør det, så du kan holde øje med, når der kommer nyt. Og det gør der rimelig meget i øjeblikket. Og ellers, så bare have en fed dag. Jamen, det var fint, Magnus, du kom og sagde farvel sammen med mig. Det er fantastisk. Kan du komme her med din snegl? Og ellers, så bare have en super fed dag, og så ses vi. Hej, hej!